Så, Bjarne. Er det nu? Ja, det er Katrine Beyer Sørensen, TV2 News. Vi har lige fået at vide, at der er foregået et mord herinde på Københavns Erhvervsakademi, Lygten 16. Sommerfugl smitter ud af dit støv. Ja, så er vi tilbage igen. Vi har nu fået at vide, at det er en Cecilie B. Larsen, der er død. Men muligvis er der et nyt mord på vej. Vi vender tilbage igen om 5 minutter. Ja, og vi er tilbage igen med mere breaking news. Vi har nyt fået at vide, at Pernille Svalebæk også er blevet myrdet inde på skolen. Vi vender tilbage igen om 2 minutter. Ja, og vi er så igen tilbage med den fulde historie på denne her begivenhedsrige aften. Vi har nu fået at vide, at det tredje offer er en Katie Salmon. Vi ved ikke endnu, om der er flere ofre. Vi ved ikke, hvordan historien ender. Men indtil videre vil jeg bare sige TV2 News, Katrine Beyer Sørensen, tak for i aften. Ja, og vi fik vist sagt lidt hurtigt tak for i aften. Vi har nu fået nogle billeder på. Det første billede, I skal se på jeres skærme derude, er af Cecilie Larsen. Cecilie Larsen blev kun 20 år, nåede kun at gå på 3. semester her på KEA, Københavns Erhvervsakademi. Og jeg får at vide, at det næste billede, vi får op, er Katie Salmon, 22. Og den sidste her har vi nu fået at vide, er Pernille Svalebæk. Hun blev kun hele 21 somre. Godt. Jeg tror, vi slutter for i aften. TV2 News, Katrine Beyer Sørensen. Tak.